Halløj! Og velkommen til igen. I dag der spiller vi Creative, hvor vi har lavet sådan en isbane, skøjtebane med traps. Og så er det så meningen, at vi kaster impulsgranat på hinanden. Og så den sidste, der overlever, vinder. Og så spiller vi et par runder i det, hvor vi hele tiden gør banen lidt sværere og sværere, for ligesom at prøve at finde ud af, hvad der var bedst. Og det var faktisk meget skægt. Jeg hyggede mig rigtig, rigtig meget med det. Og så må jeg også gerne gå ind i itemshoppen og skrive supporter creator. Eller I skal ikke skrive supporter creator. I skal trykke supporter creator. Og så skrive kønne. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Men nyd videoen. Skulle jeg hjælpe dig hen til den der? Det har du lavet også meget. Man får kun, 9 af den. Ja. Ja. Du kan bare tage flere. Nej, så kommer det lige så stille. Okay. Ja, det er 5 sekunder. Kæft hvor smart. Man kunne ikke spore en vending machine, der havde dem i eller sådan noget. Nej. Nå. Nej. Hvorfor er man ikke selv hurtig på det her? Det er sådan lidt mærkeligt. Ja, men også okay hurtigt. Nej, man får ikke det der is på. Nej, det er også det. Nu får man sådan kills for det. For der stod bare, at du tog the L. Du får ikke kills. Nej, man får ikke kills. Det er jo bare den der sidste, det er jo. Nå, ja, selvfølgelig. Hvad er det, hvis man løber tør undervejs for impuls? Hvis du løber tør for dem alle sammen, så er du elendig til at ramme. Så har du det. I skal kunne snakke pænt. Rammer jeg dig overhovedet der? Jeg er klar. Godt. Perfekt. Jeg er klar. Okay. Er vi klar? Ja. Yes. Så lad os bare hoppe ned. 3, 2, 1, op. Op, men du skal ned. Betyder det, at vi må kaste også, eller hvad? Ja. Okay, det er ikke så meget far. Det er faktisk lidt ærgerligt. Ja. Nej. I skal ud i træet. Ja, yeah. Var det en kæmpe win allerede? Ej, hvor er det nemt det her. Jeg så bare Bimser, så havde jeg ikke øjne på andre end ham. Det kan godt være, at vi skal bygge en bane derinde. Sådan at det ikke bare sådan her. For lige nu der ryger man altså rimelig hurtigt. Runderne tager jo kun sådan 4 sekunder. Ja, det er rigtig nok. Ja. Yeah. Skal vi bygge en bane? Prøv lige en gang mere. Okay, vi kan gøre det. Det tager lang tid, så vi kan lige prøve. Ja, ellers så tager vi bare den bane. Er du klar? Yes. Ja. 3, 2, 1, nu. Oh no. Åh, kønne, du flyver langt. Det gør du også, Cisco. Ja, man kan ikke, overleve det her. Åh oh, no, nej! Hvem var det der? Det var 5 sekunder, hvad? Jeg er død sidst. Ja, okay, der skal måske være nogle form for bander. Okay. Hvis man bliver ramt bare en gang, så er man bare død. Ja. Okay, hvad ansætter så? Ja. Jeg går over det hjælper mere på det. Man kunne ikke gøre sådan, at der er nogle steder, i stedet for traps, at der så er bounce pads. Bounce man... pads, ligesom et andet. Ja, bare ikke overalt, men bare sådan nogle enkelte steder, så kan man måske prøve at sigte efter dem, og blive skubbet ud. Ja, okay, lad os gøre det. Jeg har på fornemmelsen, det her bliver rigtig intens. Ja, jeg tror, det kommer til bare lidt længere tid end 2 sekunder nu. Taberen skal KV-boxe til alle andre. Hold kæft. Ikke en skid. Okay. Alle snart? Yes. Ja. Yes. Yeah. Okay, så reglerne er, at hvis man rammer trapsene, så dør man. God regel. Det er ikke så god. Det er ikke så mange regler. Nej. Bare undgå at dø. Rigtig gode regler, faktisk. Okay. Er vi klar? Yes. Ja. 3, 2, 2 1, 1, efter Bimse! Nej! Holy shit! Lyv! Nej, for, nej! Nej, jeg rammer mig selv! Nej, jeg rammer også mig selv! Jeg dør, her! Jeg prøvede at give mig selv fart på, det virkede ikke. Ej. Det skal bare også mig selv, ja. 3, 2, 1, nu! Jeg har startet som Mad Lightner. Kæmpe cheater. Nej! Nej, oh no. Åh, du snakkede mig der. Åh, jeg kønede din lucky bastard. Nej, den vil ikke. Nej! Jo, jeg er en des. Åh, han overlevede det der. Kæmpe skills. Du... Jeg sigte bare efter bounce pattern. Åh, oh, no. Nej! Det kunne jeg sigte der. Dang it. Man skal sigte efter bounce pattern, Isko. Det er det, der er meningen. 3, 2, 1, go. Oh no. Hvordan fanden ramte den, ikke? Ja, ingen idé. Ej! Aaaaah! Oh no. Nej, okay. Nej! Not good! Wow, Bims! Wow! Bims, sættet!
Wow, Bimse han hacker bare. Det var da ikke min skyld, at jeg lander oven på den der ting. Oh no. Kønne dø! Nej. Det er bare os to. Oh my god. En mod en. Åh, kønne. Vi er død, kønne. Ni. Ni, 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 ni. Åh, du flyver stærkt, mand. Nej! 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 Nej, det var ikke så smart taktik alligevel. Nej. Vi har 3 timer og 17 minutter endnu. Ja, ja. Jeg skal spise om halvanden time, men yes. Super. Lad bare køre først til 5 eller et eller andet sådan noget. Ja, så kan vi prøve at ændre lidt på, kan prøve at ændre lidt på banen måske, så vi kan gøre det mere svært. Vi kan prøve. Ja. Det kan. Ja. Uno, dos, tres, go! Go! Oh, det er modigt. Nej, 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 hey. Nej, nej, nej. Åh, sniped. Oh, shit. I skal gå den vej. Den er ikke god, den der, kønne. Oh, no. Outfat. Jeg skubbede mig selv ud. Hey. Hvad kønne vi der? Eat. Så har alle vundet, jo. Ja, ja, ja. Perfekt. Vi skulle lige give kønne en chance. Wow. Så alle har et. Vi spiller bedste tre i den her bane. Bedste tre. Første tre. Hvis det er bedste tre, så har vi spillet en rundt for meget. Første. Er vi klar? Ja. Ja. 3, 2, 1, go. Kønne, hej. Hej. Oh no. Okay, den der vinkel står der, ikke? Den gør, man ikke kan ramme bouncepadden. Ja, det er jo måske klart. Nej, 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 nej. Hvem siger du har fart på der? Oh no. Jeg kom til at skrive. Nej, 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 nej. Ja, det er vandt. Nej, det var et vildt sekund. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, go. Eat. Kønne, han bruger simpelthen... Jeg dræbte lige mig selv. Åh, Bimse. Oh no. Nej! Der var fart på. Nej, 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 nej! Lad os vende det. Nu har jeg også to. Det er den forkerte vej, jeg sige. Okay, så... To på to og en på en. Eller to på en. Ja. I skulle så, nu skal vi lige tage os sammen. Ja. Er vi klar? Ja. Yes. 3, 2, 1, go. Du har stillet med to! jeg kan så fortælle, de går også, så jeg dør det her. Jeg går efter Bimse. Hold det. Nej, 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 nej. Jeg når ikke engang at komme ind på mappen. Så er det. Nu har vi vundet. Hvem vinder? Hvem vinder? Oh, shit. Ej! Ej. Kæmpe kønne. Den var perfekt. Bimse, jeg når ikke engang at komme ind for det her, for jeg bliver fyret afsted ned langt siden. Vi skal sætte flere forventninger på, tror jeg. Ja. Okay, så jeg vandt første spil. Ja. Yes. Nemt. Okay. Jeg jeg fik dig bare på din plads. Rolig nu. Okay. Hold da chef din impuls. Er vi klar til runde 2? Vi er overhovedet ikke klar. Ja, og ny er forbedret. Yes. Så nu ny er forbedret. Ja. Alle sammen dræb kønne. Hey. Bare fordi jeg vandt. Nej, fordi du impulsen var inden start. Er vi klar? Ja, du pickaxede mig i start. 1, 2, 3, go! Go! Brokoder. Det er overhovedet ikke relevant, kønne. Der er bare kaos her. Nej, så du bare op, mand! Hold da, chef! Hvad helvede? Hvad er det for nogle hacks, det der? Ui, han. Kønne, du er simpelthen heldig nogle gange. Nå, de ganger bare op på dig. Oh my god. Ud med jer. Så er det Bimse, som må lige få... Nej! Hvordan skulle jeg være død med hvordan det derfor? Ja, det skulle jeg også lige der. Hvordan døde jeg ikke det? Bounce pad! Jesus. En pusser under mig selv. Hvorfor er der nogen steder, jeg mig selv. Sådan! Hvorfor er der nogen steder, der ikke er noget længere? Det er meningen. Det er fordi, så man ikke kan dø overalt. Okay. Fulgte du slet ikke med, da vi byggede banen, eller hvad? Næ. Nå. Det så altså, ret vanvittigt ud. Ej, det var faktisk jeg ramte et dæk, og så fløj jeg op på der, der hvor vi... Og så hoppede jeg bare ned med det samme, men... Nej! Jeg skal lige have en halspastil. Så, hvad har jeg med halsen? Sådan, nu har jeg fået en halspastil. Nej. Så, ja. Fedt, jeg er klar.
Det var noget med en lang runde. Ja, det var faktisk godt. Vi redder os hinanden, altså os selv en del gange. Ja. Okay, så meget gerne. Yes. Det her nu. 3, 2, 1, go! Nu holder jeg mig væk fra Bimse, han er farlig. Han er en farlig mand! Ah! nej! Yeet! Du okay. Sniper mig bare med den første, du kaster. I skulle sidde bare kæmpe bag en væg, eller hvad? Er det jo lovligt, måske? Nej, I skulle have fundet taktik. Det var ikke godt nok, fordi Kønne han gik kun efter mig, på grund af, at jeg gjorde det. Fordi du var en tilbage. Nej, han der var døde. Var jeg alene tilbage? Ja, sammen med mig. Okay. Så, ja, Kønne har en, jeg har en. Og jer andre, I er bare dårlige. Ja. Ja, det kender jeg godt. 3, 2, 1, go. Oh. Hvem så løb den anden vej? Fuck okay. Nej. Jeg er rigtig dårlig. Det var en hurtig runde. Det var en dårlig runde, det der, vil jeg sige. Åh, men det her, det er simpelthen ikke min game mode. Hvad er det for noget, det her? Man skal da ikke bygge, Isco. Nej, men man skal jo slide rundt på Isco. Kønne alle hans hacks til bare at ramme alt muligt andet. Aiming. Hold da op, det var skills. 3, 2, 1, go. Jeg hoppede direkte ned i en chat, og jeg blev ramt. Det var heldigt. Oh no. Nej. Dang it. Nej. Den døde også. Er der flere tilbage end mig? Nope. Nej. Ja, hvad er så noobs nu, hva'? Okay. Nej. Okay. Hvem så slår mig alligevel? Ja, yeah, jeg vil have bare på railing. Prøv, der er bare skud tilbage der. Yeah. Jeg tømmer bare altid det, jeg har tilbage i den, jeg har mindst i. Yeah. Ja, det gør jeg også bare ud over banen. Jeg gør det bare mod kønne, det er sjovere. Er ja. Ja. 3, 2, 1, go! Nej! Why, What? Hvordan overlever du det der? Skills, Isco. Fuck, shit. Ej, det der får du ikke også lov til at overleve. Nej. Oi! Nej. Det er chef, jeg er god til det her. Nej. Oh, du overlever det der, ikke så... Oh my god. Hold kæft, jeg er fart på lige nu. Nej! Jeg går faktisk til at gøre fordi det der, det er simpelthen for unfair. Nej! Jeg vandt! Nej, jeg er stadig. Pis! I var så optaget hinanden, jeg bare løb og kastede efter jer. Ja, jeg så dig godt, men jeg ville bare have kønne, fordi det er så... Jeg tog jeg ikke, jeg tror du var Isco. Okay. Så nu ved vi godt, hvem vi skal nok. Kønne? Nej, også kønne. Ja, Ambrose. Nå! Jeg får bare så meget fred, fordi I bare går... Kønne helt. Hvad fanden er det for noget? Er vi klar? Ja. Ja. 3, 2, 1. Dræb kønne! Hey! Ja, jeg har kønne også to, eller det? Jeg har kun en. Holy shit, mand. Nej, hvad? Han er ikke død. Jeg har en ny liv! Nej! Dag it. Er det kun Isco? Ja. Ej, det er en cheater hjørne, det der. Wow. Oh. Lige støj. Redder der banden. Oi. Oi. Okay, er du klar? 3, 2, 1, go. I prøver at gå for meget efter mig nu, så vinder han bros. Hvad er det for noget? Okay, det har jeg da også helt vildt. Prøv lige at få det der fart væk. Oh no. Holy shit, Bimse. Jeg smadrer dig bare afsted, du gjorde. Jeg har et spørgsmål. Nej. Ja. Nej, han vandt ikke lige. Ej. Dang it. Hallo. Jeg har lige et spørgsmål. Ja. Hvem var den kloge person at fjerne halvdelen af hjørnet? Det hjælper ligesom ikke noget. Nej, det går, det var mig, der lige ikke lige tænkte mig om det. Så det her hjørne hernede, ikke? Der er halvdelen af det fjernet. Problemet er bare, du dør bare den anden halvdelen. Nu synes jeg, du brokker dig rigtig, rigtig meget. Det var den måde, jeg døde på. Det er meget muligt. Nu brokker du dig meget. Var det egentlig? Det er fandme den mest skræmmende skøjtehal, jeg nogensinde har set.
Skøjteprinsesser. Nå, bounce pad, så skal der trap. Der er selvfølgelig trap op der, ja. Skal det være gulv på den her sådan trap, lige under den? Sådan at den er mere farlig, når under det der. Så man ikke skal op i den, men bare, altså hvis nu sætter gulv lige her. Og sådan trap derpå. Så... Jeg har nemlig endelig. Ah. Okay. Banker bare hovedet op i den trap der. Nu spørger jeg måske lidt dum om noget, eller det gør jeg nok ikke. Men hvis man nu rammer de der bounce pad, der peger ind mod væggen, rører man så ikke bare herop? Jo, så hopper man bare ned igen. Okay. I Beamsand har brug for lidt mere held, end jeg. Så skal man bare lade være med at kaste. Når man er op, så lader man lige være med at kaste. Ja, ja. Man kaster kun, når man er ned i. Yes. Alle klar? Yep. Jeg er så klar. Ja. Har vi fikset det der nede i hjørnet? Nej. Åh, oh my god. Vi skulle da idioter. Vi skulle, det ved du godt. Nå. Jeg er klar. Runde 3 med nye bane. Jeg dør sgu da det her. Jeg hopper sgu lige op i det hul, der er lavet til mig. Nej, du går bare lige ud over. Godt, der er ikke en trap her, og så hopper jeg ind i den, jo. 3, 2, 1, nu. Good luck, Isker. Oh, shit, mand. Hey. Oh no. Oh, den er ikke god, den her. Den er ikke god, den her. Åh, jeg dodger den her. Oh no. Er jeg inde på sig selv? Nej. Oh my god. Man det bliver stadig i livet, eller? Ja. Yeah. Nej. Nå, I skal vinde. What? God, jo. What? Er vi klar? Ja, så klar. Ja. 3, 2, 1, go. Jeg tænkte på, at det var eneste gang, jeg hopper ned. Ja, man er lige ved. Oh. Det er også. Der er traps, den går også af ved mig. Oh no. Oh nej! Der dør jeg for blød og blød. Nej! Oh no. Oh no. Au! Oh. What? Boy! Hvordan overlede du det der? Fik vi lige aktiveret loftet der. Ja. Ej, man kan ikke spikke til det særlig godt med her. Nej! Ja tak. Ej, men man skal lige ned for at spikke til. Hvem vandt? Eller andre. Det gjorde jeg. Okay. 3, 2, 1, go! Go! Oh, fuck. Ja. Når jeg hopper ud over, så går trappen i en blok. Demse! Nej! Okay, hvis du ikke glemte det her, ikke så tænker jeg også lige. Jeg røg. Wow. Det var perfekt det her. Jeg røg direkte. Ja, godt. Jeg ender med at blive... Hvem har vundet runder? Jeg har vundet 2 nu. Og I skal vundet. Og i all time, de har ikke engang vundet nogen all time. Ej, det her skal jeg heller ikke. Nå, men så ved vi igen, hvem vi skal fokus. Altså, ja. De her dæk, de fungerer perfekt. Du var det er sådan, sådan en god idé. Der er alt for mange dæk og alt for mange ting. Traps i loftet. Det er jo meningen, Isko. 3, 2, 1, nu. Jeg kan meget godt lide det. Det er fordi, du vinder. Ja, lige præcis. Okay, hvor er han? Han er derovre. Oh shit, Bims han sidder bare og holder sig der. Holy shit! Og det er ikke dør kønner i det der. Kæmpe kategori. Nej, hvor overlever du det der? Hvor fat i Bims, han sidder bare og gemmer sig. Ej, laver han den? Har han lavet sit eget hjørne derovre? Nej, det var her på starten af. Wow. Oh my god. Yeah. Wow. Det var en cheater hjørne fra starten af. Bims han flyttede sig faktisk ikke den runde. Vi skal ud og finde steder, vi kan være sikre os. Bimsen har bare sådan et sted. Jeg kan ikke gøre for, at der er en, der har lavet det hjørne derovre til mig. 112, ja. Det er første gang. Ja. 112. Husk at ringe 112. Ja. Ja. Yes. 3, 2, 1, go. Tast 112 for gratis V-box. Nej. Oj, Bimsen. Oj, så er jeg herovre. Wow, det er snydt, det der. Wow. Oh no. Wow. Hvordan overlever du sådan noget? Ingen idé. Kun dasen. Okay, jeg må i hvert fald lige Ambrose ud. Please. Vi kan ikke tabe det allerede. Oh no. What? Hvordan ramte mig? Hvordan? Nå. Nej. Bimse. Kan du dø nu? Dø! Ned! Ud! Nej! Ud! Ja tak! Og jeg overlever. Bare lige en Bimse og bygge sådan en lille boks til sig selv, og så bare gemme den til sidst. Det er virkelig meget Bimse. Kæmpe hacker. Kender type. Nej, Bimse han kan vinde nu jo. Ja. Ja, det er det. Det kan du også. Shhh.
Bimse kan vinde nu. Kønne, alle mod de to. Okay. Det er den par, der går efter mig. Nej, jeg går efter dem lige for tiden. 3, 2, 1, nu. Ingen taktik, snak. Nu kan jeg jo heller ikke lagt dig op i spawnen længere, vel? Nej, det er nej. Det er jo ikke sjovt længere, så. Oh no. Oh shit. Nej! Oh shit. Jeg dør også. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Oh nej, Kønne, de har vundet. Ja, der er en, der begynder. Yes, fuck! Jeg gjorde ingen. Det er så simpelthen bedst ud af 5, vi spiller her. Det er, det er simpelthen noget heldig bimse. Altså, jeg røg på den største streak af bounce pass, jeg nogensinde har været på. Jeg tror ikke, jeg har ramt jorden én gang det spil der. Mike, det var bare skudt rundt. Jeg ved, hvordan jeg døde. Det var kun Isco, som aldrig vandt ind. Det er sgu heldig Isco. Tydeligt.